Mor, kom. Så kom ind til mor. Kom så ind til mor. Kom, Maja. Ja. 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 Ja, det er godt. Jo, ja, det er godt. Du løber jo. Du løber. Du løber. Kom så. Ja. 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 Sådan, ja. Ja. Hen til mor. Uha. Ikke med begge ben. Hej, Maja. Et ben ad gangen. Kom så. Ja. Kommer du for kys? Det er godt. Hey. Og kys Hey. mor. Ja. Hvor er du dygtig. Skal vi gå ind til fjernsynet? Kom så. Kom så. Nej. Vi gider kun gå ind til mor. Skal vi hen til mor? Hen til mor. Kom, Maja. Hen til mor. Maja. Kom så. Kommer du? Kom så. Kom, Maja. Ja. Ja, sådan. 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 Ja, hvor er du dygtig. Sådan. Hvor er du dygtig. Ja.